Goddag, vi er Wulff Morgenthaler. Og vi vil gerne præsentere en lille radioudgave af vores tv-show Pandaerne. I dette indslag er Tommy til 3. divisions fodboldkamp i selskab med sine 2 venner, Jørgen Ingearm og Bilal. Lyt med her. Det er vel nok spændende, hva'? Begge hold spiller så pisse dårligt. Jeg svæver, min mor kunne spille bedre end de der. Og hun har burka på og gangstativ og om muligt næsten blind, siger det bare. Jeg synes, de klarer den godt. Vi har været her hver søndag i 3 år. Der er aldrig scoret et eneste fucking mål. Nu er jeg Jørgen. Det bliver spændende. Jeg kan næsten ikke vente. Tænk, hvis der bliver scoret et mål. For første gang i 3 år. Det er ulideligt spændende. Manden ramte slet ikke bolden. Jeg ringer snart efter min blinde mor. Jeg svæver. Han snublede. Det ser sjovt ud. Der fik jeg sgu lige en på opleveren. Hold nu kæft, nu ligger han også og vrider sig. Det er vel nok spændende at se fodbold. Det er fucking sidste gang, jeg tager med til fodbold. Det har du sagt hver gang i 3 år. Ej, se. Nu var der en igen, der ikke ramte bolden. Oj. Spændende. Nu ringer jeg til min mor. Jeg siger det bare. Det var et lille indblik i, hvilke ting, der kan opleves med og omkring pandaerne. Hvis du vil opleve mere, så tjek ind på dr.dk/panda. Det er et virkelig exceptionelt website. Uforglemmelig website.